Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Vi er taget på sletten, fordi nu skal vi på landslejr. Jeg har taget min rygsæk med, og jeg har taget mit telt med. Og nu skal jeg ind og have den bedste plads over dem alle sammen. Så nu skal vi bare have væltet hegnet. Ja. Men Martin, ved du ikke, at du bare kommer med alle dine venner og dine ledere, det er dem, der tager telt med, og så har I en plads på forhånd, som I bare kan gå ind og tage. Du kan bare gå ind af porten derovre. Du behøver ikke at vælte noget. Er det sådan?